fordi jeg må komme. Det har været rigtig utrolig godt at høre de her oplæg, der har været. Så nu kommer jeg, rosinen i pølseenden. Ja. Jeg hedder Birgitte Halle og er uddannet ergoterapeut og arbejder i Center for Frihedsteknologi. Og nu bliver jeg nødt til at fortælle jer, hvorfor vi hedder Center for Frihedsteknologi. For der er flere af jer, der har spurgt mig ude på gangen. Vi hed egentlig velfærdsteknologisk enhed. Og på det tidspunkt så var der en mand, som var 63 år, og han fik en massiv hjerneblødning og blev meget syg. Han måtte afhænde sin forretning. Han måtte komme på plejehjem. Han solgte sit og han ønskede egentlig bare at få lov til at få en teknologi, der kunne gøre, så han kom væk her fra den her verden. Så en af vores implementeringsassistenter kom så til ham, og så indførte hun efterhånden nogle forskellige teknologier, sådan han kunne lukke dørene op, han kunne selv lukke vinduet, han kunne selv trække gardinerne for. Han blev mere og mere selvstændig på de funktioner, som han nu kunne. Og på et tidspunkt så kom vores leder og sagde, hvordan går det så? Det her, det er ikke velfærdsteknologi, det er frihedsteknologi. For jeg har fået frihed til at være mester i mit eget liv igen. Og dagen efter, der hed vi Center for Frihedsteknologi. Så. Ja. Det her, det er, hvad vi skal igennem. Jeg vil fortælle lidt om, hvordan Aarhus Kommune har grebet det her an. Lidt historik. Noget om forudsætningerne for, hvorfor vi er kommet hertil. Og så omkring vores samarbejde med private firmaer. Aarhus Kommune ligger i Jylland, og den er lidt større end Bergen. Den har 320 indbyggere. Og selve regionen er på 1,2 millioner indbyggere. Så bliver vi europæisk kulturhovedstad i 17, og Aarhus oplever en eksplosiv vækst, og det er der også andre byer, der gør, men Aarhus er ved at lave et nyt supersygehus, og så har vi lavet noget, der hedder DocX, det kommer jeg tilbage til. Det her det er kort om, hvordan vi er organiseret. Vi har et byråd, og så har vi nogle magistratstyringer, og de magistrater har noget med børn og unge, har noget med sociale forhold, har noget med teknik og miljø. Og vi er så i den magistrat, der hedder sundhed og omsorg, som har med ældre at gøre. Det er sådan, at vi i mange år har arbejdet i de her magistrater, som er meget silo-opdelt. Og det har ikke været kutyme at arbejde sådan på tværs af vores sektorer. Det er vi så begyndt at prøve at gøre på nu. Men vi har en rådmand, vi har en direktør, en meget visuel direktør, og vi har 3 sektorer, der hedder sundhed, økonomi og strategi og udvikling. Og det er under strategi og udvikling, at vores Center for Frihedsteknologi er. Før i tiden, når man lavede projekter, så kiggede vi meget på, om det var hvad værdi det var for. Og det var helt sikkert, at de projekter, som blev sat i værk, det var for, at kommunen kunne spare nogle penge. Det var det, der hed ABT i Danmark. Arbejdskraftbesparende teknologi. Der blev ikke kigget så meget på, om det var til værdi for borgeren, eller om det var værdi til personalet. Nej, bare det var værdi, karikerer jeg lidt, bare det var værdi for kommunens røde og sorte tal. Så vi havde en byrådsprogramerklæring fra 2013 og så til 2016, der sagde, jamen kan vi egentlig ikke gøre noget ved det her? Vi vil gerne gøre sådan, at de projekter, som vi sætter i værk, det skal være af værdi til borgeren. Det skulle også gerne være værdi til medarbejderen. Hvis det er værdi til kommunen, så er det også godt. Og ikke mindst, så skal det gerne kunne lukrere eller agere sådan, at vi arbejder med de forskellige virksomheder. Gerne i Aarhus Kommune. Hvis der ikke findes nogen i Aarhus Kommune, så skal det være yderligere virksomheder rundt omkring i Danmark.
Så byrådet bestemte egentlig, at det var i den retning, vi skulle gå, og det var ret visionært egentlig. Så det blev vores forudsætninger for, hvordan vi så kunne arbejde videre med det her. Vores chefteam lavede så nogle strategier til os. Og de strategier, det er sådan nogle, som alle medarbejdere i Aarhus Kommune, vi fik sådan en lille vifte her, som vi kunne lægge under hovedpuden og lære dem udenad. Og nogle af dem, en af dem siger, vi holder borgerne væk. Og hvordan skal det så forstås? Det skal forstås sådan, at vi skulle gerne gå fra at lave kompenserende hjælpemidler eller tiltag til, at vi giver borgeren råd og vejledning, så de selv kan være mestre i deres eget liv. Så vi skulle helst ikke have dem ind i kommuneregi, vi skulle gerne holde dem ude, altså lave noget forebyggende. Vi har også en, der hedder al magt til borgeren. Og al magt til borgeren betyder, at vi hører meget på, hvad borgeren siger. Vi har selvfølgelig vores faglighed også, vi kan byde ind med, men vi skal høre på, hvad borgeren siger. Og vi gør ikke noget uden borgere. Det er vi sammen med borgeren. Så de her strategier er indarbejdet i stort set hele vores sundhed- og omsorgsorganisation. Og det er fundamentet for, at vi er kommet videre med de her ting. Vi fik så nogle penge i sundhed og omsorg til at lave nogle udviklingsprojekter. Og det var som ikke så meget anderledes, end I sikkert også har kørt nogle projekter. Vi så lige giraffen her. Vi har haft en anden giraf, som hed Beam, kan I se. Vi prøvede at køre nogle projekter, som var på tværs af 2 magistrater, og det var helt unikt på det tidspunkt der. Og det var så sammen med sociale forhold og beskæftigelse, hvor den magistrat jo egentlig sidder med de samme problemer som dem i ældre magistraten. Men vi har bare ikke været gode til at høste af hinandens erfaringer. Så det her, det var egentlig det første skridt til, at vi lavede nogle projekter sammen. Det, der også var styret for, hvad for nogle projekter vi skulle have ind, det var de 4 overskrifter, som byrådet havde sagt, at vi skulle kigge på, nemlig at det skulle være af værdi for borgeren. Det her projekt, hvis et firma kom og sagde, vi har fundet guld til jer, så okay, hvad giver det af værdi for borgeren? Giver det værdi for personalet? Hvad giver det af økonomisk gevinst til kommunen? Og kan det generere arbejdspladser? Så vi gik faktisk ind meget og kiggede på den business case. Hvad er det? Hvad er det for nogle forudsætninger for, at vi kan få det her drevet videre? Det vi så gør nu, det er, at vi meget satser på implementeringen. Fordi et projekt er jo godt nok at have. Der lærer man en hel masse om velfærdsteknologien. Hvad kan den? Hvad skal der være forudsætninger for, at vi kan drive det frem? Men implementeringen er sådan set mest vigtigere end selve projektet. Det er vigtigere, fordi det er jo den måde, at vi i sidste ende får genereret gevinsten. Det kan godt være, at vi har en business case, der siger, jamen vi tror, at vi kan få den her gevinst, men vi henter jo først gevinsten, når den er implementeret, når den er til glæde for borgeren. Så vores forløb ser egentlig sådan her ud. Først der tester vi. Vi finder ud af, hvad er det for en teknologi, hvad er det for nogle målgrupper, der kan bruges til den her teknologi. Vi laver evalueringsdesign, fordi hvordan er det, vi skal måle på, om den her teknologi er god i forhold til det, vi gjorde før. Så vi bliver nødt til at finde en baseline og måle på. Vi stiller formodninger op for businesscasen. Vi tror, at når vi indfører giraffen, så kan de give de og de værdier. Det tester vi så. Og endelig så ser vi på, kan det her skaleres op? Kan det her bruges til andre borgere end i sundhed og omsorg? Kan det bruges til børn og unge? Kan det bruges til nogen, som har sociale lidelser?
Så laver vi en afprøvning, hvor vi så går ind og tester de her ting af, som vi har formodet i den første test. Vi laver tilpasninger. Vi går ind og ser på, er det nogle arbejdsgange, vi skal have ændret for, at den her teknologi kan komme ind. Og vi finder ud af, hvad er det for nogle tal, vi skal have puttet ind i business casen. Så laver vi en evaluering, og vi laver en afrapportering om præstation, og endelig, hvis den går godt, så kører vi ud i skalering. Mellem hver kasse, så kan vi sige, cut Eddie, vi stopper her, hvis det viser sig, at det ikke er til nogen værdi. Fordi en formodet gevinst fra et produkt eller et projekt, det realiseres først, når teknologien virker ude hos borgeren. Det er først der, hvor vi kan se, om det er en gevinst. Og det er noget af det, som firmaerne i Aarhus og dem, vi samarbejder med, de kan se, at det vi åbenbart blevet rigtig gode til. Så de er meget interesserede i at samarbejde med at lave nogle projekter, hvor vi også får implementeret. Det første samarbejde, vi egentlig havde, det var omkring udvikling af stemmestyring. Det var et lille enmandsfirma, som kom og sagde, at han ville egentlig gerne lave et samarbejde med os. Og det vi gjorde på det tidspunkt, det var, at vi faktisk købte en lille procentdel af hans firma. Så den måde, som vi samarbejder på, det er, at han bliver en tæt samarbejdspartner til os, men vi har ikke sådan penge imellem os. Han giver ydelser til os. Så det er en måde at lave et samarbejde på. Vi kunne se, at der var god mulighed for udvikling, fordi firmaet der kunne så tilrette og tilpasse alt efter, hvad det var for nogle behov, vi så ude ved borgeren. Vi havde også nogle penge, som byrådet havde bevilget. Den her lidt risikovillige, de her risikovillige penge. Så vi havde mulighed for at afprøve og lave noget, som vi måske var sådan lidt på glat is. Og endelig, så skulle det jo gerne være værdi for borgeren. Det var værdi for borgeren, hvis man sidder i en elkørestol og selv kunne sige, kammertjener, der var sådan et buzzword, så sagde computeren, ja, hvad er der? Jeg vil gerne have lukket døren op, så lukkede døren op. Så man kunne altså få en borger, som var meget afhængig af alle mulige andres hjælp, til at selv kunne styre nogle ting i livet. Det var rigtig god business case for borgeren, men på bundlinjen var den ikke særlig god, fordi vores måde at udregne business case var ikke den måde. Det er ikke livsglæde for borgeren. Det er svært at sætte tal på, og det er ikke i de systemer, som vi ellers plejer at arbejde med. Så vi skulle være gode til at finde ud af, hvordan omsætter vi livsglæde hos en borger til nogle business case. Og det giver, som flere har sagt i dag, bump på vejen. John Helge var inde og sige noget om, der er nogle bump på vejen i forhold til jura. Det må vi også sande. Vi havde nogle projekter, vi har nogle projekter, hvor det handler om nattero. Det er faktisk natfri, som er loven heroppe fra Norge og fra Sverige. Der har vi en lidt anden lovgivning end I her i Norge, fordi vi skal have informeret samtykke om at få lov til at gå ind og hjælpe borgeren ved et videokig ind, i stedet for, at man går ind ad en dør og vækker borgeren. Så vi har rendt ind i nogle knaster, der hedder jura. Vi har også rendt ind i nogle knaster, der hedder IT. Der var også en oplægsøjer, jeg tror, det var dig, Jens Christian, som sagde noget om dataopsamling. Vi skal sikre os, at de her dataer, at de kommer det rigtige sted hen, at andre ikke bruger de her dataer. Jeres giraf lagde jeg mærke til, at den er i en sky et eller andet sted. Når vi laver projekter i Aarhus Kommune, så har vi også projekter liggende i en sky. Men hvis det skal køres ud i drift,
så skal vi have sikret, at de her skyer, at de bliver håndteret forsvarligt over for borgeren. Så det er også en klump. Der er noget omkring udbudsregler også, som vi kommer ind og støder panden mod en mur. Der er noget om etik, som de første foredragsholder sagde noget om, Lisbeth. Der er noget om det segment, altså hvad er det for en kontekst, som man arbejder i. Ja. Men vores byråd vil noget andet. De vil gerne, at vi fik meget mere knald på velfærdsteknologi i Aarhus Kommune. Og nu skal jeg lige køre lidt hurtigt her igennem. Vi lavede et velfærdsteknologisk udviklingspulje, hvor vi fik 43 millioner i løbet af 4 år til at lave nogle eksperimenterende projekter. Og den måde, som sekretariatet arbejder på, det skulle være nemt for virksomhederne at gå ind og være samarbejde med kommunen. Så vi lavede sådan et ansøgningsskema. Hvis firmaerne har en god idé, så skal de prøve at konkretisere, hvad er det for en god idé. De skal beskrive, hvorfor er det en god idé, at det er godt for borgeren, er det godt for personalet, er det godt for kommunen, er det godt for arbejdspladserne. Så det her skulle så være en nem måde at komme ind i Aarhus Kommune på. Vi har tit siddet med nogle EU-projekter, hvor det er vældig, vældig omfattende og meget bureaukratisk at komme ind i det her. Så noget af det, vi hørte fra firmaerne, det var, kan I ikke sørge for, at det bliver nemt for os at komme ind og arbejde sammen med jer? Så det vi har gjort er, at i stedet for at sige bump på vejen, så har vi prøvet at lave bumpene om til checklister. Sådan at vi allerede i projektstart, der ved vi, at vi kommer ind i alle de her bump på vejen. Men sådan at vi får dem implementeret allerede i projektstart og sige, det kan godt være firma, at I har en server, som er i en sky. Det er fint i projektperioden, men hvis det skal implementeres og komme ud i drift, så bliver vi nødt til at have jeres data ind på vores system. Og vi har udarbejdet et kravspecifikation, sådan at firmaerne kan få det, så de kan udvikle sammen med os, at de kan komme ind på den omsorgsjournal, som nu Aarhus Kommune har. Vi ved også, at vi samtidig skal i udbud. Så allerede når vi starter fra et projekt, så kan vi sige til firmaen, jamen vi kan gøre det på den her måde, der er nogle udbudsregler, hvor vi gør det sådan her, sådan at de ikke bliver diskvalificeret i et eventuelt kommende udbud. Og ligesådan med alle de andre bump har vi prøvet at lave checklister, sådan at vi får taget hånd om det allerede fra starten. Det her er en lille oversigt over, hvordan vi så har håndteret nogle af de projekter, som vi har kørende i VTU-regi. BioLights er en socialøkonomisk virksomhed, som også har med frivillige at gøre, som er i gang med at lave sådan et system, hvor man kører på cykel over nogle bump, som så frigiver nogle alger, som giver lys. Sådan at når man cykler på en cykelsti, så kan der komme lys fremover. Det er en måde, vi har lavet et samarbejde med en socialøkonomisk virksomhed og frivillige. Så har vi et gulvvaskrobot, som vi har indgået et samarbejde om, som hedder offentlig-privat innovation. Og jeg ved ikke, om Norge også har sådan nogen, men det er i hvert fald vældig givetigt, fordi så starter man med at have en idé sammen med firmaet. I det her tilfælde, så havde firmaet en gulvvaskrobot. Så det vi gjorde, det var at lave et OPI-samarbejde med dem, hvor vi flytter den her gulvvaskrobot ind i en anden kontekst. Det her, det var så på et plejehjem. Sådan at vi får udviklet en måde, hvor vi kan bruge teknologien, som er udviklet til noget andet, i en anden kontekst. Og så bruger erfaringerne der for at se, om vi så kan skalere ud til andre virksomheder eller til andre institutioner i kommunen.
RoboFit er et projekt, hvor en mand kom og sagde, at han havde lavet sådan en genoptræningsrobot, som kunne genoptræne skuldre meget bedre. Og den vandt en pris i Kærvær, det er vores konference i Aarhus. Den vandt en Kærvær-pris, og så prøvede vi at se, jamen, er det nu rigtigt, det han siger? Og det så egentlig ud som om, at det var rigtigt nok, det han sagde, men den skulle selvfølgelig udvikles mere. Så der har vi også lavet et udviklingsprojekt sammen med ham, hvor vi så har udviklet den her robot sammen i den kontekst, som nu er på det genoptræningscenter. Så det vil sige, at vi som kommune leverer borgere, vi leverer viden til det her robotfirma. Robotfirmaet leverer så robotten og udviklingen deraf, og sammen har vi så på et tidspunkt lavet et produkt sammen, som kan gå ind og hjælpe borgere med dårlige skuldre. Jeg vil tage sådan en som fra taxa til bus. Det er også et udviklingsarbejde, også et OPI-aftale, hvor et firma, også en socialøkonomisk virksomhed, har ansat en del voksne med autisme. De her voksne med autisme havde til udsigt at få en pension, men blev så ansat i det her firma. Og de voksne med autisme er så i gang med at udvikle en app til børn, som skal transporteres fra skole og til institution, og hvor man så normalt skal med taxa. Ved hjælp af den her app, som har en redningskrans, så når de står foran bussen og siger, nej, nu kommer min bus ikke, hvad skal jeg gøre? Så trykker de på redningskransen, og så er der en de kender i den anden ende, og siger, okay, jeg kan se, du står ved busstopstedet, og jeg kan se, at bussen lige er kørt. Vent 5 minutter, så kommer der en ny bus. Så den måde, så kan man blive tryg ved at øve sig i at komme med i en bus. Aarhus Kommune bruger 39 millioner om året på at transportere børn med specielle behov fra et sted til et andet. Så her er en rigtig, rigtig god business case. Ja. Til sidst, aller sidst, så vil jeg lige fortælle, at vi i Aarhus, hvis vi skulle komme derned, har fået lavet et rigtig stort hovedbibliotek, og som hedder Doc 1. Og vi har i den her Doc 1, der har vi et eksperimentarium, hvor forskellige private firmaer udstiller teknologier. Det er så meningen, at borgerne kan komme ind og så få hjælp til at se på de her teknologier. De skal sammen med firmaer kunne udvikle nogle idéer. Der kommer mange studerende ind, som kan være med til at lave innovative løsninger, sådan at vi får et samspil mellem borgernes behov, de studerende og firmaerne. Så kører vi forskellige temaer, sådan at firmaerne kommer ind med forskellige nye løsninger. Ja, nu har jeg ikke mere tid, og jeg får blive med. Tak for det.